Jeg synes jo ikke noget, jeg ikke forstår ved Harry Potter. Det er hele præmissen for den serie, både af bøger og film. Hele starten af historien, hvis I husker tilbage. Den onde troldmand, Voldemort, skurken, han kommer hen til Harry Potters families hus for at slå dem alle sammen ihjel. Han sapper moren med en forbandelse. Piu! Sapper faren med en forbandelse. Piu! De døde. Så prøver han at sappe Harry Potter, som kun er en baby. Men piu! Forbandelsen ryger tilbage i hovedet på ham, og han dør næsten selv, og Harry Potter får bare det her lille ar i panden. Er det kun mig, der kan se fejlen? Du er skurken. Hvorfor har du brug for magi til at dræbe en baby? Forældrene er døde. Du kan bare gå. De kan ikke klare sig selv jo. Læg en pude på for at være helt sikker. Men så er det også... Det er også overkill, altså. Jamen seriøst, de har jo... Baby er jo mega svage. De har sådan et blødt hul lige her. Bare stik tryllestaven ind. Du behøver ikke nogen besværgelse. Åh, tak.